Vi er kommet frem til Starbucks. We be some Kimmy K's. Se engang. Jeg er ikke så god til at bestille. Hvor er det hurtigt? Det her, det er den kaj, vi altid får. Og vi skal så ikke bruge penge. Og flore bare drøm. Det kan gøre en glad, den her, hva'? Det er hele hejvelaget. Lad os se, hvordan det smager. Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her video, som i dag bliver en lidt anderledes vlog. At vi har bestemt os for, at vi vil spise som The Kardashians en hel dag. Ikke sådan som The Kardashians, men alt deres yndlings fastfood fra sådan de forskellige steder herovre. Så vi starter med Starbucks. Vi har gjort os klar. Klokken den er faktisk 10:45. Vi har virkelig brugt lang tid den her morgen. Så vi går til Starbucks, og så får vi en kaffe og bestiller den helt samme kaffe som Kim Kardashian. Okay, vi er kommet frem til Starbucks, og det første vi bestiller, det er en Kim Kardashian order. Og det er hendes yndlings, det er en white chocolate mocha. Og hun får den med flødeskum, vi bestiller den uden. Og hun bestiller den i lille, fordi hun er ikke så vild med kaffe. Vi er vild med kaffe, så vi tager en mellem. Skal vi tage en på kokos? Nej. Vi laver lige vores egen sådan, det er jo en hel dag, så man må godt sådan lige lave lidt modifications. Can I get 2 grande iced white mocha. Lidt svært for mig, så. No whipped cream. Jeg har meget svært ved at bestille det her lige nu. Nej, jeg synes, du er god. Jeg kan ikke helt stå. Alrighty, you're totally gonna be 12.90 at the window. Thank you. Okay. Yes. Vi burde have sådan et kort, så det er, at vi kan få point. Vil du have et sura? Ja, tak. Yes, please. Vil du have? Ja. Thank you. Du har glemt at smage den her. Ja, det er så meget. Det er lang tid siden, vi har fået den også. Vi kender godt den her. Det er faktisk vores egen personlige yndlingskaffe fra Starbucks. Så vi er meget glade for, at det også er Kim Kardashians. Kim K's. Kim Kardashian. Okay, så vi starter vores dag ud som Kim K. We be some Kimmy K's. Okay, skål, Franciska. Skål. Katrine. Ja, ja. Det er helt vildt, så god den er. Mm. Og den er så simpel, og I kan få den i Danmark. Det er bare en iced white chocolate mocha. en iced kaffe. Se engang. Det er også nogle flotte kopper. Ja. Sorry. Jeg behøver egentlig ikke at sidde. Ej, jeg sidder og blinkede i det her klip. Undskyld, hvis jeg ved træt. Kun sådan noget YouTuber tænker på. Tror du? Ja. Yeah. Jeg har brug for at høre en sang, som jeg ikke har kunne finde længe. Og hvad er det for en? Jeg prøver lige at finde den. Den her sang hørte jeg så meget, dengang jeg var yngre, men den er åbenbart ikke på Spotify. Men det var dengang, man hørte. Må jeg ikke lige se? Ikke tilt. Nej, det var dengang, man hørte musik på YouTube. Jeg tror, at den var med i YouTube-videoer, så dengang. Så er der gået lidt tid siden sidst. Vi sad faktisk bare der og tog billeder og lavede TikToks og sådan noget. Men klokken er 12:30, og vi er kørt til Taco Bell. Og nu skal vi have det samme som både Chloe og det samme som Kim Kardashian. Sådan deres 2 orders. Og nu kan I høre, hvad det er, når jeg bestiller. Good, thank you. Can I get one hard shell beef taco and one soft shell hard shell shredded chicken taco? And one soft shell. Oh, we don't have shredded chicken anymore. You want the chunks of chicken? Oh, take shredded. Yeah, we'll just do the chunks. Fuck, den er lille, den her drive-in. Den har vi været i. Jeg er ikke så god til at bestille. Jeg er ikke, bare generelt ikke så god til engelsk længere. Jeg føler også, jeg råbte af hende, og hun snakkede bare helt stille. Fuldstændig sindssygt så billigt. No, thank you. Det er sindssygt så billigt taco-billede. Det er jo 4 tacos. Var det ikke 10? 4 tacos til 65 kroner. Ja, det er godt nok billigt. Det er sindssygt. Thank you. Går det hurtigt? Meget. For var det lidt sjovt, hun var sådan, hej. Ja. Nå, den her var jo så lidt en fail, som jeg nok hørte. Det havde ikke shredded chicken på deres menu længere, hvilket er en fejl. Så vi tog bare sådan almindelige chunks of chicken. Men lad os smage på sagerne. Er du mest til en hard shell eller en soft shell beef? En soft. Eller nej, hard. Undskyld, du er til soft. Men skal vi ikke smage begge? Jo. Eller hvad? Okay. Okay, så det er Kim Kardashian, der er til beef, og det er Chloe, der er til chicken. Jeg har en soft beef. Du har en hard kylling. Okay. Har det her er jeg så til. Soft shell. Ja, den ser tør ud, og det her det rører ud over det hele. Mit smager er, når jeg får en taco derhjemme. Ja, man kan også lave dem præcis selv. Mm. De putter ikke noget sådan specielt i. Det er bare så simpelt og så lækkert. Det synes bare iceberg kylling og ost. Skal vi lige have en bitter?
Nej, ej, der plejer at være sour cream i. Nå, skal vi selv tilføje det? Åbenbart. Er det beef, det her? Mm. Det er mere til beef. Altså, den her plejer jeg at bestille. Bare med, ja, det er jeg ret sikker på. Bare med sour cream. Vi er kommet i Ulta, vi kørte rundt ret længe, fordi vi kom hen til en, men der skulle man ind i et center og sådan noget, det gad ikke, og det var lidt creepy område, så nu er vi taget ind til en anden, og det er også lidt et creepy område, men det er en flot Ulta. Vi er meget sådan, vi bliver også meget hurtigt bange, men der er også bare områder i LA, hvor man ikke skal være, og det er mere sådan det der central og downtown og sådan noget, så det prøver vi at blive væk fra. Men nu kigger vi bare lidt rundt ind i Ulta. Ligesom sådan, jeg prøver virkelig at lade være med at shoppe, jeg købte kamera og alt muligt, så jeg prøver faktisk at spare penge med det, så svært. Man vil altid gerne have, der er altid lige lidt beauty, man gerne vil have. Først så vi var i LA, der købte jeg this one. Og jeg tror ikke, jeg har det her mærke i Danmark. Men den gjorde mit hår så flot, lyst, og det gjorde mit hår så blødt, og den duftede sindssygt godt. Okay, jeg har lige sagt, at jeg ikke skulle købe noget. Men den her Elf Halo Glow, den er sindssygt god, og jeg har løbet tør for lang tid siden. Og så den her blush fra Elf, også den bruger Frande, og den er mega flot. Den er en sindssygt flot farve. Jeg har bare lige brug for en børste til den. Det kan også være, at jeg skal tage concealeren. Jeg ved ikke, det koster seriøst kun $7, den her concealer, og den er sindssygt god. Kan du huske, at vi brugte der for en farve? Ja, medium peach. Medium peach. God nyhed, nej dårlig nyhed og en sindssyg nyhed. Vi er gået rundt i Ulta i noget tid, og vi var sådan, at vi skal ikke bruge penge. Vi kommer begge to, det er det syge, vi kommer til at købe for det helt samme beløb, uden vi rent ud. $71 begge to. 485 kroner. Og vi skal slet ikke bruge penge. Nej. Ups. Stop. Vi skal nok lige lave et hål, når vi kommer ned i bilen. Og mangler vi noget? Det er gode ting. Mangler vi ægte noget af det her? Nej. Nå, så se hvad vi kommer til. Men vi snakkede også om, at denne her, fordi den skulle bare være sindssygt god, der er sådan en butter bronzer fra Decision. Og de kostede 16, men lige den farve, vi skulle have, blev det så. Den var sat ned til halv pris. Ja, og den er sådan helt creamy, selvom det er en puder. Ja, så den glæder vi os til at prøve. Det var noget, vi begge to manglede, så det er okay. Og så den her, fordi den siger KH er god. Det er den også. Det er også, vi går og snakker. Ja. Og så lige pludselig, så står... Vi snakker om noget helt andet. Og så står jeg inde i Elf. Men skal vi så ikke bare køre til Krispy Kreme? En måneder nu, og så kører vi til Krispy Kreme. Okay. Vi kommer lige til at drikke noget, som der ikke er så Kardashian, men det er overlevelse. Jeg tager med peach i dag, zero sugar, tastes like iced tea, fra når hun tager, of course, drøm. Strawberry dream. Så er klokken blevet 20 minutter over 3, og vi er kørt hen til vores eftermiddagssnack, som bliver Krispy Kreme donuts. Kylie Jenners absolut yndlingsdonuts, og dem hun altid får derfra, det er bagt glazed, og det vil sige, dem bare med sådan almindelig hvid glasur. Krispy Kreme, det er første gang nogensinde. Skal vi lige kigge? Nej, lad os bare tage det. Okay. Can I just get 2 glazed donuts? Ej, de har en Biscoff cookie. Tag den. Okay, actually, can I also get a Biscoff cookie butter ice? One glazed and one Biscoff? Yes. 5.48. Ja. Bare tag min mobil. Så exchange. Hun var lidt i tvivl om, jeg måtte få den igen, tror jeg. Yeah. Thank you. Okay, hun var da special edition. Kan du have et billede af skillet? Ja. Det her er også bare et billede, sådan her. Okay, whatever. Nå. Lad mig lige tage et picture. Ja, okay. Fuck, den ser så god ud. Det her, det er den Kylie altid får. Det er The Glaze. Okay, det her, det er ikke en. Den havde vi bare lige brug for, fordi det er med Biscoff. Altså, det smager helt ligesom Dunkin. Jeg forstår ikke. Det smager præcis som det, man kan få på en gasstation, der ikke koster noget. Der kan du få 6 til sådan $4. Wow. Det var lækkert. Det er virkelig lækkert. Mm. Okay, hvis man er en ægte Kardashian. Isn't it just so exciting to just smell it? Man kan lave en TikTok af den, kan ikke? Jo, bare ikke når den er spist. Det kunne faktisk være sjovt. Mm. Okay, det var sige det eftermiddagssnack. Den rater vi 10 ud af 10. Ja, det gør vi faktisk. Ikke? En donut går man jo aldrig galt i byen, men I skal lige se det her. Hvad sker der for det? Rainy weather. Hej. Vi sidder stadig her ved Krispy Kreme. Men vi kom lige i tanke om, at vi jo har lovet at lave et hårdt med, hvad vi købte i Ulta. Så vi tager en ting ad gangen. Jeg købte den her. Det var i Target. Nå. Men det er okay. Okay, det var i Target. Det køber det. Siger den er god. Det er en olie. Body oil. Okay, og jeg købte denne her i Target, som er den her butter bronzer fra Physician Formula. Ja, og det gør også. Kan jeg bare lige skal vise den? Jo, den skulle være berry kit. Jeg købte telescopic. Det er min
favorit mascara, bruger den altid. Jeg købte en ice roller, fordi det har jeg haft lyst til længere. Den koster kun $10. Den ser sådan her ud, og det er bare simpelthen, man putter i fryseren. Og så kører man om morgenen, og så er det til minimize pores, reduce puffiness, relax muscles. Jeg tror, det er mest sådan puffiness om morgenen. Det er faktisk genialt. Jeg forestiller mig bare, det er dejligt. Den her concealer, fordi jeg har hørt, det skulle være den bedste. Ja, den bedste drugstore concealer, der er. Så den skal jeg prøve. Og jeg købte den i Golden. Lidt træls med en pumpe til concealer, synes jeg. Ja, man vil gerne køre den ud. Ja. Jeg købte en selvbruner. Jeg har ikke hørt om, jeg har ikke set den før. Og jeg synes ikke engang, det ligner Bondi Sands. Men det er Bondi Sands, og det er altid et godt mærke. Og så synes jeg bare, den her så god ud. Det er sådan One Hour Express Self-Tanning Foam. Og jeg kan godt lide, når det er sådan nogle express. Jeg købte en Setting Mist fra Elf. Jeg har haft den i den hvide, som er dewy. Og nu prøver jeg den der, selvom den hvide var faktisk virkelig god. Elf Luminous Putty Blush i farven St. Barts, er det ikke det, den hedder? St. Barts. Og den er så flot. Ja, det er fordi, at jeg har prøvet Frannes, og den er faktisk, den er virkelig, virkelig flot. Og så er det sådan cream blush, den er virkelig lækker også. Ja, Halo Glow Setting Powder. Den har jeg hørt skulle være virkelig god. Og jeg har købt den i farve medium, og jeg ved ikke, om den er for mørk. Men jeg kan godt lide løs puder under mine øjne. Så har jeg købt Hydrating Camo Concealer fra Elf, fordi at det er en af de bedste. Den minder ret meget om Front Row fra Kaya. Jeg har købt den her til min roomie Emma. Jeg synes, de har købt den lille lip oil, og det er noget nyt, Elf er begyndt at lave. Kan du godt lige prøve den? De havde ikke den farve, jeg rent faktisk gerne ville have, men det er en dupe for den der fra Dior. Virkelig flot lip oil, og den har jeg faktisk i helt pink. Prøver vi den her, og den er lidt rødlig. Mirror, mirror on the wall. Kan man ikke se den? Den giver ikke en farve, gør den? Jeg skal prøve. Den er måske meget subtle. Ja, men jeg ved ikke, om det er fordi, du har lipliner på. Den bare ikke giver en farve. Nu kan vi se på mine. Altså, den giver ikke meget farve i hvert fald. Er den dejlig? Ja, jeg havde troet, den var gav mere. Mm. Nu kan vi i Westfield og shoppe videre. Oh. Men der er simpelthen ikke værd til andet end at shoppe. Altså, eller bare kigge. Vi skal hen og ose. Det kan vi ikke. Som udgangspunkt. Ej, det er som om musikken er altid syg høj, når jeg starter vloggen. Vi er taget i Westfield Shopping Center. Og jeg vil bare lige hurtigt vise jer, der er lidt lille himmel. En lille smule solnedgang herindefra. Nå, der er den vej. Åh oh, ja. Wow. Ej, okay. Det gør ikke helt justice. Det kan gå en glade, det her, hva'? Hvis I skal til LA, så skal I gerne shoppe, så skal I visit Westfield Century City. Century City, ikke Culver City, fordi at det her, det er et smukke sådan halv udendørs, halv indendørs shopping. Så der er virkelig flot. Og så er der sådan alle mulige cute steder, man kan sidde overalt. Vi er færdige i Westfield. Det var bare lige en hurtig tur indtil, at det kom. Klokken den er kvart i seks, så indtil det er sådan bare tid til aftensmad. Jeg tror, vi kan helst In-N-Out nu, fordi at, hvis der er noget, der Kardashians elsker, så er det In-N-Out. Nu skal vi se, om vi kan finde vores bil. I går havde vi simpelthen problemer. Vi er kommet på In-N-Out. Jeg håber, I kan høre mig. Vi vil egentlig have spist i bilen, men køen hertil er altid sindssygt lang. Den her kø gik så ud i midt i et lyskryds, så vi var sådan lidt, det var lidt risky. Så nu har vi sat os ind på In-N-Out. Vi har bestilt pink lemonade. Det her, det er Kylie Jenner's order på In-N-Out. Pink lemonade. Vi har bestilt uden sukker. Mums. Og den er god. Her har vi bestilt cheeseburger meal med onions, fries, ketchup. Og det er bare mums. Så det venter vi på nu. Og nu skal vi se, hvor cute her er. Vi er færdige på In-N-Out, og det var så lækkert. På 10 ud af 10, hvis I kørte det derinde. Jeg håber ikke, det larmede for meget. Men det var faktisk fint nok at sidde derinde. Det er første gang, vi nogensinde har siddet sådan indenfor på In-N-Out. Ellers har vi siddet udenfor, men i dag er der ikke lige frem vejr til det. Men nu vil vi køre i en Target, og så fik Franne lige den geniale idé, at vi vil prøve lige at lave noget research på, om de har nogle yndlings snacks, vi kan købe der. Vi vil gerne lidt snacks med hjem til hotelværelset, fordi klokken er kun 10:07. Det bliver en hyggeaften på hotelværelset. Jeg har også lots of editing. Du kan også godt lige se lidt. Hvad sidder du og laver med dine boobs? Jeg sidder og ryster mine boobs. Ja, vi skal også lige hygge lidt. Ja. Vi hygger nemlig ikke nok, åbenbart. Nej, vi skal lige minde os selv om, at vi skal. Kan vi godt lige prøve at hygge lidt sammen? That's rude. Godt lide granatæble. That's rude. Okay, vi laver lige vores research. Vi har fundet nogle M&M's, og vi har fundet en Valentine edition, fordi I forstår ikke, hvor meget valentine der er her. Så cute! Og det her, det er faktisk lidt i forhold til nogle af de andre, vi har været i. Yum! Vi har fundet
præcis lige en gummi, som Courtney godt kan lide. Der er nemlig kun de sådan økologiske, så der er kun 3 gram sukker i ved. Typisk Courtney. Vi er nødt til at tage 2 forskellige, så vi kan smage. Er det ikke rigtigt? Det der, det er sådan noget... Nej, det er sour. Det er sour patch-agtig efterligning. Den prøver vi at tage. Sour patch, og så det der, det er Swedish fish. Okay. Okidoki. Okidoki. Lidt sjovt, du bare har lavet præcis efterligning. Ja. Så har vi vores treats. Vi har også købt lidt mango. Hej. Vi er kommet hjem igen med vores snackety snacks, og vi har fjernet makeup og fået lavet vores lille skincare. Og det vi jo købte, det var milk chocolate. Vi købte bare lige M&M's, men Vi købte M&M's. Vi købte bare lige den her Valentine's edition, men det er Kim Kardashian's. Hun kan godt lide at tage lidt op på en tallerken og putte dem ind i mikrobølgeovnen i 20 sekunder. Men det kan vi af gode grunde ikke. Vi har ikke lige mikrobølgeovnen. Men hun elsker i hvert fald dem her. Og så fandt vi jo dem her som... Gud ja, der er jo ingenting i. Der er det fatshame over for at æde min pose. Jeg ved ikke det. Skal vi starte med Swedish fish? Ja. Hvis I ikke kender Swedish fish, så er det bare, nogle vingummier og sådan også amerikansk slik. Taste test. Dufter de? De dufter. Af Swedish fish. Tænk, at de må det. Ja. Det er jo en kæmpe efterlig. Og så kalder dem sweet fish. Jeg kan godt lide konsistensen allerede. Jeg skal riste noget. De er gode. De er virkelig gode. I hele den her pose, der er heller ikke vildt mange i, men 150 kalorier. Okay, så lad os prøve dem her. Ja, okay. Det her skulle være en lille sour patch. Jeg er i hvert fald sur. Ikke sour patch. Men jeg kan godt lide konsistensen på sådan noget her kiwi-stik. Ja. Ja, hvis den bare havde haft de der sukkerkorn udenpå, så tror jeg, det var ligesom en sour patch. Skal vi smage en lyserød M&M? Lad os se, hvordan det smager. Men alle ved, hvordan en smeltet M&M smager, gør de? Ja, jeg elsker M&M's. Jeg føler virkelig for mig, hvilket mood man er i. Om man vil have peanuts eller ikke peanuts. Det, nogle gange så er det også bare sådan lidt, hvad man tager i munden først. En bøtte med mango. Den er sur. Det har jeg aldrig prøvet. Det er ikke. Hvad er det? Hvorfor er den det? De har nok puttet citron på, så den ikke mugner. Den er meget sur. Jeg bruger en sød mango. Er du sur, så klap i hænderne. Jeg tror bare, jeg vil afslutte den her vlog nu, fordi at nu skal vi bare sidde her og snakke, se lidt YouTube og skal redigere en video. Og så er dagen slut. Det har blivet en god vlog. Jeg tror virkelig, at det også blev en god vlog. Og så håber vi, at I synes, det var lidt sjovt at se os spise som Kardashians. Vi synes, det var sjovt. Det er altid lækkert at snakke lidt. Og så fandt vi dem her. Det er jo seriøst et life hack. Nu kan man jo så nok ikke få dem i Danmark, tror jeg ikke. I don't know. Prøv. Man kan få sådan noget andet med det der pandi også. Vi har noget, der ligner udsendsmæssigt, føler jeg. Hvis I sidder med hertil, så synes jeg, I skal gå ned og skrive Keeping up with the Kardashians. Men er det ikke lidt langt, så folk gider det? Vi kan også bare skrive Kardashians. Det er sådan noget, der får mig til at lade bære. Fordi du kunne finde på det. Hvis I har siddet med hertil, så bare gå ned og skrive Kardashians. Så håber jeg, I har det rigtig godt. Og I nyder de her LA-vlogs. Ligesom meget, som vi gør. Fuck, det er surt. Og så ses I bare i min næste video.